I Squid Game säsong 3 så vi många av våra favoritspelare misslyckas i att vinna sin del av premiepotten. Selvom Baby 222 blev præsenteret som vinderen, var det bare én sand vinder denne sæson. Park Gyung-suk, også kendt som spiller 246. Spiller 246 var en af deltagerne i det mislykkede oprøret på slutten af sæson 2. Han blev sett bli skudt av en rosa vakt, men hans overlevelse blev ikke bekræftet for begyndelsen af sæson 3. Det viser sig, at han blev skudt ikke dødelig og bedt om at lukke øjnene. Han blev scannet og mærket som elimineret til trods for, at han fortsat var i live. I stedet for at blive cremet som de andre eliminerede spillerne, blev han placeret i en kiste mærket med et kors, som indikerede, at han var bestemt for organhøsterummet. I mellemtiden lod Kang Noe-ul, også kendt som Rosa Vagt 11, som om hun allierede sig med vagterne involveret i organhøsting. Hun udtrykte interesse for OC-rummet, de opererede i og fik tilgang. Når hun først var inde i operationsrummet, så hun på mens de forberedte sig på at skære op spiller 246, og i sidste sekund åbnede hun ild mod vagterne og dræbte alle undtaget kirurgen. Hun troede derefter kirurgen og krævede, at han reddede spiller 246's liv. En direkte blodoverføring blev udført mellem Noe-ul og spiller 246, noget som ærligt talt var ganske episk. Kirurgen genoplivede Jung-seok, men blev til slut dødeligt skudt af Noe-ul. Før spiller 246 genvandt bevidstheden, sørgede Noe-ul for at tage på masken igen og skjulte sin identitet. Hun forklarede Jung-suk, at hun prøvede at hjælpe ham og redde livet hans. De forlod begge operationsrummet, men denne gangen havde Jung-suk på kirurgens rosa uniform, mens den ægte kirurgen lå død på bordet i spiller 246's grønne træningsdragt. Selvom Jung-suk var forvirret over, hvorfor en rosa vagt ville hjælpe ham, fortsatte han med et mål for øje og komme sig ud i live. Tilbage i anlægget opdagede vagterne massakren i operationsrummet. Noe-ul instruerede spiller 246 fortsat forklædt som vagt 16 om at følge hende og gav ham nøglen til den ægte vagt 16's rum. Den svartmaskede vagten blev informeret om, at vagterne 11 og 16 var savnet og beordrede de andre til at spore dem op, mistænkte deres involvering i drabene. Men Noe-ul havde allerede fået tilgang til den svartmaskede vagtens kvarter gennem ventilationssystemet. Hun dukkede op bag ham, holdt ham under våben. Hun krævede, at hun og vagt 16 skulle tildeles patruljering af øjas ydre perimeter og få tilgang til en bot. Næste morgen modtog Noe-ul frokosten sin og fandt en botnøkkel gemt under toasten. Den svartmaskede vagten, fortsat mistænksom, beordrede en grundigere inspektion af operationsrummet. Det var da han indså, at kirurgen faktisk var død og havde på spiller 246's jakke. Det blev klart, at personen, som for øjeblikket patruljerede øjer i vagt 16's uniform, faktisk var spiller 246. Da Noe-ul og Gyung-seok, fortsat forklædt som vagt 16, forberedte sig på at forlade Uya med bot, ringte den svartmaskede vagten til vagt 11. Under samtalen afslørte han, at han vidste om spiller 246 og hans syge datter. Noe-ul, fast bestemt på at ikke lade skade komme til Gyung-seoks barn, tog en rask beslutning. Hun snudede båden og drog tilbage til øja. Hun instruerede spiller 246 om at fortsætte at køre båden og kontakte politiet, advarede ham om, at datterens sikkerhed var i fare. Da han drog, gik hun ind på øja igen gennem ventilationssystemet. Nok en gang tog Noe-ul se tilbage til den svartmaskede vagtens rum og holdt ham under våben, krævede, at han slettede alle digitale filer relateret til spiller 246. Han etterkom og slettede alle spor af ham fra systemet. Men før hun kunne slette hans minde, informerede han hende om, at papirkopier blev opbevaret i frontmandens kvarter. Mens han ledede hende til rummet, kom de i en kamp i hejsen. Den svartmaskede vagten skadede Noe-ul og stillede spørgsmål ved hendes loyalitet til spiller 246. Hun indrømmede endelig sandheden. Hvis Jung-suk døde, ville det ikke være nogen igen til at tage se af den syge datteren. Til trods for hendes indsats for at kæmpe tilbage, overmandede han hende igen og knuste en flaske over hovedet hendes. Blødende og krybende drog Noe-ul sig mod hejsen. Den svartmaskede vagten så på med grusom likegyldighed, og mindede hende om, at bare hans maske kunne aktivere hejsen. Men Noe-ul prøvede ikke at rømme.
Hun rakte etterpistolen. I en brutal bevægelse tømte hun hele magasinet i ansigtet hans, gik fuld 21 Savage-modus. Med den svartmaskerte vagten død, hentede Noe Ull alle fysiske filer fra frontmandens kvarter. I mellemtiden var spiller 246 under kraftig ild fra rosa vagter, som prøvede at stoppe hans flugt. Uden ammunition og omringet. Det så ud til at være slutten for ham, indtil Park Jun-ho, også kendt som Dora the Explorer og lejesoldat Jawline, ankom akkurat i tide. Jun-ho genkendte spiller 246 som en deltager, ikke en vagt, og bad ham pege ud placeringen af Oya. Efter al denne tiden havde Jun-ho endelig et spor. Takket være den virkelige MVP, spiller 246, lejesoldat Jawline, bandagerte Young-seok Sor, og de to ventede på båden til kystvagtene ankom. Tilbage i frontmandens hule satte Noe Ull alle papirkopierne i brand. Ret før hun drog, fandt hun sin egen fil og læste den. Indholdet knuste hende. Både barnet og manden hendes var bekræftet døde. Overvældet af sorg var hun nær ved at afslutte det der og der. Men ret før hun trak af, fik hun et glimt af Gi-hun, som ofret sig for at beskytte baby 222. Den ene handlingen af uselviskhed genoplivet hendes vilje til at leve, og hun lagde ned pistolen. 6 måneder efter afslutningen af spillene ser vi spiller 246 fredelig skisser et portræt af Kang Noe Ull i fornøjelsesparken, der de en gang jobbede. Han nævner, at hun ser tjent ud, uden at indse, at det var hun, som reddede livet hans. Hans datter, noget mye friskere end vi så hende i sæson 2, ligger i nærheden. Før han kan fuldføre tegningen, går Noe Ull stille bort og siger, vi fuldfører den næste gang. Spiller 246 er den sande vinderen af Squid Game. Ikke fordi han krævede præmiepengene, men fordi han undslap med noget langt mere værdifuldt. Hans liv, hans sjæl og en fremtid for datteren hans. Mens andre døde i jagten på rigdom, overlevede Gyeong-seok en dødsdom og gled gennem sprækkerne i et brutalt system, som allerede havde afskrevet ham. Men han gjorde det ikke alene. Hans sejr blev muliggjort af den stille modet til vagt 11, Kang Noe Ull, hvis trods fra indsiden reddede ham, når ingen andre ville. Hun risikerede alt, til og med sin egen menneskelighed, for at give ham en ny chance. I en verden konstrueret for at fratage folk medfølelse, gav hendes handling af uselvisk oprør ham liv. Sammen skar de en vej gennem grusomhed og kaos, og beviste, at selv på et sted designet for at bryde mennesker, kan forbindelse og håb fortsat sejre. Gyeong-seok overlevede ikke bare spillet, han overvandt det, og det er derfor, han er den ene sande vinderen.